Hvis der er nogen, der går rundt og tror, at den grafiske branche er i krise, så skulle de prøve at komme her. Det her, det er festpremessen i Hamburg. Der er 1000 stande, hvor at vi får fremvist alt, hvad hjertet begærer inden for grafisk produktion. Hold nu kæft, hvor den står, den der. Det er storformatprint, det er skilte, det er tryk på alt det, der ikke er papir. Okay, man kan jo printe på alt, ikke? Det er jo en sten, det der. Jeg synes faktisk, det er svært at forstå, at man kan det der, ikke? Den har vel ikke været i en printer. Der er skilte, der er car wrapping, der er tekstiltryk, der er banner, storformat print af forskellige art. Der er tryk på tapeter og alt muligt her. Okay, så skal vi bare... Den grafiske branche er en stærk og stor og voksende branche, når det gælder alt det, som ikke lige præcis handler om tryk på papir. Der er simpelthen printede møbler, ikke? Jeg var ikke rigtig med designet. Det passer nok ikke hjemme i stuen, men lige med det. Det er så printet. Den grafiske branche er overalt. Samtidig er det en branche, som har helt afgørende betydning for alle andre brancher. Der er jo ikke nogen som helst, der kan markedsføre noget, sælge noget, uden at der laves reklamematerialer af forskellige art, uden at der sættes skilte op, uden at der laves salgsmateriale inde i butikkerne. Så den her branche her, som er stærk og som er voksende på det her felt her, den har helt afgørende betydning for vækst og for beskæftigelse og for samfundsøkonomi.